Behandlingscentret Møllen er Danmarks bedste behandlingscenter for alkohol- og pillemisbrugere. Det synes vi i hvert fald selv. Jamen, når folk kommer på Behandlingscentret Møllen, så kommer de jo som oftest, fordi at der igennem længere tid har været et problem i hjemmet. Og det, man kan få ud af at komme på Møllen, det er, at man kan få et rigtig godt liv uden alkohol. Behandlingscentret Møllen arbejder ud fra populært kaldet Minnesota-modellen. Den korrekte betegnelse er faktisk 12-trins baseret behandling. Og en af grundpillerne i Minnesota-behandling, det er, at vi betragter alkoholisme som en sygdom. En anden vigtig ting i den her behandling på Møllen, det er, at de terapeuter, vi har tilknyttet og nattevagter, de har alle sammen været igennem et alkoholmisbrug eller anden form for misbrug, og har alle sammen været igennem sådan en form for behandling, og har fået et rigtig godt liv igennem den her behandling. Vi har lige fra starten sagt, at vi vil ikke have en institution. Vi vil have et rigtig godt og trygt lille behandlingssted. Og det har vi holdt fat i alle årene. Når man kommer i behandling på Møllen, så bliver man ikke overset, og man kan ikke charme sig igennem. Man bliver set, man bliver hørt, man kommer på. Man får en rigtig god individuel behandling også. Her på Møllen er der plads til lige det menneske, man er.